Hej alle sammen. Jeg har et meget stort problem. Det er simpelthen så stort, det er. Det er simpelthen så stort, så jeg kan sige det selv. Så jeg har fundet sådan en god veninde, der godt vil fortælle det for mig. Så det vil hun godt gøre nu. Jeg lover, at der snart skal komme noget seriøst, god musik og gode projekter snart igen. Men jeg skal lige finde mig selv igen. Jeg synes, det er så dejligt, at nogen kan lide det, man laver. Og bruger så lang tid på. Så tak til alle jer, som har set mine videoer og hørt musikken. Og har trykket, syntes ikke godt om. Det er en rar følelse, at man ikke dur til noget. Men måske det hjælper, når jeg har fundet mig selv igen. Ha' en god aften. Ja. Det er sgu ikke så nemt alt sammen, som folk gør det til. Men så skete der det, at jeg fik at vide et eller andet sted fra, at jeg handlede meget over i vores daglige brugs. Så jeg må dukke over og forhøre mig ad. Jeg fik så lov til at se en tv-overvågning for et par dage siden. Og så fandt jeg ud af, at jeg stod og handlede en masse cola og chokolade. Og da jeg så kom hjem, lå de i køleren. Jeg må jo så indrømme, at det var den måde, at jeg fandt mig selv på. Og nu har jeg fået en god tår at drikke og en masse sol på sidebenene. Det var godt, at jeg endelig fandt mig selv. Det kunne jo have været noget mærkeligt noget, hvis jeg ikke vidste, hvor jeg var. Men nu har jeg så et andet problem, og det er som følgende. Jeg mangler en vulva, en skede, en vagina, to bryster, to ben, to arme, noget langt hår, to søde øjne, to velvillende ører, noget pænt tøj, en omgang deodorant, og så hendes telefonnummer og hendes adresse. For så har jeg jo en pige, jeg kan blive kærester med. Er der nogen der kan finde ud af at samle disse mange elementer og sende dem til mig på forhånd, tak. Ja, det er jo så det, at der beder jeg om nu. Nu har jeg fået løst et af mine største problemer, det var at finde mig selv. Men jeg ved ikke lige, hvor jeg skal finde hende der. Altså de der to bryster og to ben henne. Måske er der nogen, der kan hjælpe mig. Kommenter nede under her. Tak. På forhånd.